Okay, vi har spørgsmål 9, som er lineær sammenhæng. Og formlen for lineær sammenhæng, det er y er lige med ax plus b. Og så vil jeg bare forklare, hvad de forskellige er. Okay? A, det er hældningskoefficienten. Okay, jeg kan ikke stave til koefficient. Eller noget i den stil. Og så B, det er altså skæringen af y-aksen. X, som vi har der, det er den uafhængige variabel. Og y, det er så den afhængige variabel. Ja, det var så egentlig det, men så vil jeg bare lige, spørgsmål 2 hedder, beregning af A og B ud fra 2 punkter. Jeg lader lige det der stå, så kan du også se det. Og vi har sådan en formel, der hedder y1 over... Nej, så er jeg y1 og skrev x1. Men der skal også stå x1, så det finder jeg. Y over y1. Og så har vi har fået nogle punkter. Altså, vi har fået punkter. Står det, hvad jeg mener? Altså, vi har fået givet nogle punkter. Hvor y1-punkt, altså, vi har fået givet et punkt, der hedder 1,4 og 3,9. Jeg er ikke sikker på at skrive det rigtigt. Vi har i hvert fald fået nogle punkter, men jeg er ikke helt sikker på at skrive det rigtigt. Men punktet x1, det er 1. xy, det er ikke rigtig sådan, som jeg har skrevet op. Glem det her. Væk. X1-punktet, det er 1, og så har vi et y1-punkt, som er 3. Og så har vi x2 over y2. Og der har vi også fået nogle punkter. Og de punkter, de er 4 og 9. Og så skal vi så regne det ud, og vi skal stadig gøre det inden for den der formel. Y er lige med ax plus b. Ja. Så skal vi sætte det ind. Man gør sådan, som man siger, a er lige med. Så sætter vi det der ind. Vi sætter det der ind, minus det. Og så vi skriver x1, ikke? x1 minus med y1. Og så dividerer vi med x2 minus med y2. Er det ikke rigtigt? Jo. Og så sætter vi egentlig bare tallet ind. Er lige med x stadigvæk, for vi skal jo finde hældningskoefficienten. x1, det var 1, minus med y1, y1 det var 3, og x2 det er 4, minus med y2, som er 9. Og så har vi forregnet ud, 3 i 2, det er 9, 8, 7, 6, 5. Det er 2 divideret med 5, og 2 divideret med 5, det er 2, undskyld bare. 9, 3. Jeg har skrevet det forkert. Goddammit. Hvorfor er det forkert? Jeg har lavet en fejl. Stop. Jeg har lavet en fejl. Men jeg
står i giverfældet? Jo. Jeg ved det godt. Så sig det. Det er fordi, der står x1 i y1, ikke også? Ja. Og du har bare skrevet ind 1,3. Der skal være 1,9. Nej, 1, Nej, det er fordi... er 1,4. Nej, det er rigtig nok det der, men det er fordi... Jo, ja, men ja. Jeg er med nu. Formlen den hedder, at vi skal tage y2 og minus y2 med x med y1. Bliver sgu om mere mening, hva'? Og så siger vi så x2 minus med x1. Og så prøver vi så at tage det igen, så lige om det giver lidt mere mening, ikke også? Det er stadig a. y2 9 minus med y1 3. x2 4 minus med x1 1. Så 9, 8, 7, 6 bliver det så 3. 6 delt med 3, det er 2. Nej, det er sgu da ej. Hvorfor er jo det her 2? Ja. Så skal vi så udregne B. Altså nu har vi udregnet A. Det her det er A. A er lige med 2. Bum. Ikke? Så visker jeg altså lige lidt, fordi ellers så kommer vi så. B udregner vi ved at sige y1 minus ax. Og så sætter vi så tallet ind igen. y1 det var 3. Det er et y det der. 3, så minus med 2 gange 1. 2 gange 1, fordi det var ax. Så a er 2, x var 1. Og det giver så 2, 3. Fordi hvis du ganger det, så giver det bare 2, så den der forsvinder bare, så bliver det bare 3 minus 2, og det ene. Så derfor kan vi så sætte det ind i vores den der formel, som hedder y er lige med ax plus b. Så den y er lige med 2x. 2x, fordi 2, som er a, og b har vi lige fået til 1 plus 1. Og derfor har vi så bevist det ved hjælp af 2 random tal. Så det skal jeg lige ud, og så kommer der et smukt bevis. Sådan sgu. Mange tak. Okay. Jeg vil bevise formen til bestemmelse af handlingen. Ja. Det er hældningen. Der er ikke noget. Okay, du skal der. Hældningen for linje mellem 2 punkter. Og det er så x1 og y1, sådan her, og b er x2 og y2. Det gør vi sådan der. Det er y og x, og her har vi det ene punkt, og her har vi det andet. Rupti. Der har vi linjen. Og det her, tager vi den bedst, det er a, x1, y1, og så der, det er b, og x2, y2. Jeg kan nok ikke se det på video. Så navngiver vi en masse ting, som skal bruges i denne
trekant, som er A, B. Jeg kan så sætte mig tættere på, tror jeg, det kan man sgu ikke se noget. Yes. Så tager vi, og så her, der går der en usynlig linje, hvor det er det Y2, og der går der en til, og det er Y1. Og her, der går der også en, som er X1, og igen der. Så den går så derfra, som er X2. Men nu har vi tegnet trekanten af, som vi ikke skulle. Nej. Så det her, det bliver delta Y, og det her, det er delta X. Så nu tegner vi en lille trekant inde i den store trekant ABC. Og den bliver så B1, og den der, det der er C1. Og vi sørger for, at A af C1 er lige med 1, det vil sige den her, den der lille fra A til C1, den bliver 1, og at B1, C1 er lige med A, det vil sige C1 til B1, den der lille linje der, det er A. Ja, så skal vi beregne skalafaktoren med allerførst, så vil jeg lige lidt ud her. Det kan jeg godt. Jo, det kan jeg godt. Sådan der. Og den er KA over delta Y. Men den kan også godt være K over 1 delta X. Det er det sættes sammen. Sættes sammen. Så A over delta Y. Y er lige med skalafaktoren. Over delta X. Så skal vi isolere A ved at gange med delta Y. Og det bliver A er lige med delta Y og delta X. Det vil så skal vi finde ud af, hvad det her det er. Det gør vi ved at tage delta Y, som er det der. Det er jo det, vi skal finde ud af, hvad er. Det tager vi ved at minus 2y med 1y. Og det samme skal vi finde ud af med x. Der skal vi finde ud af delta, hvad x er. Og det gør vi ved at minus x1 med x2. Og det her, det sættes ind i den her. Og det bliver så A er lige med delta Y over delta X er lige med Y2 minus Y1 over X2 minus X1. Og det var det.